og signal afsted. Der er en eller anden blok, som der sender det. De er fucking, de er no, Mojang har no chill nu. Det er fucking sindssygt, det de laver. Du går sådan to blokke sammen. Ah! Nah, mate, stop it! Slenderman, der er battle. Holy moly, hvad er det for nogle lydeffekter? Jo, jeg kan høre dem, mate! Nej, nej, start dem nu. Sådan. Jeg tror faktisk bare, du har gjort det vant for dig selv, fordi du skal ud derfra. TV. Det er lydeffekt, de der footsteps. Ja, det går straight up. Ej, Charlotte. Please. Bare gå ud og se. Du er ikke i mit sko. Du er ikke i mit sko lige nu. Åben, åben, åben. Jeg tror ikke, den kan komme op til dig. Jeg tror faktisk godt, du kan kigge på den derfra. Shut up, dude. Ej, Charlotte nu. Må du godt lige. Hvorfor er lyset så dårligt? Er der lige dernede? Det er jo jo, det er The Warden. Hvorfor er lyset sådan? Oh shit, er det sgu da. Det er den mob. Jo. Hvorfor blinker lyset? Den kan ikke komme op. Men den kan ikke komme op til dig. Hvorfor har de gjort det til et fucking horror game, mand? Ja, hvorfor blinker lyset? Fordi den gør det mørkt, jo. Ja. Den gør det mørkt. Den kan ikke komme op, jo. Oh shit! Hahaha.